Hej hej, og velkommen til den her 7. eller 8. live video, om man vil. Vi har jo vores lille strikkecafés video, som der ikke rigtig tæller med i de her videoer her. Og i dag der skal det jo handle om at strikke vendepinden over numsen. Det er jo del 7 i vores knit along. Og ja, de fleste af os er jo nået her til, hvor vi skal strikke vendepinden over numsen på de her små strømpebukser her. Hej Elsebeth og hej Nina, velkommen til. Og ja, der er også nogen, der er færdige. Der er også nogen, der er på par nummer 2 og par nummer 3. Jeg er nået hertil, og jeg strikker en til også på et par leggings, men der er nået så langt op af det ene ben, men ud for samme opskrift jo. Så hej Mia, hej Charlotte og Nina og Henriette. Det er dejligt at se, at der er så mange, der strikker med. Jeg må hellere ligge det, så jeg ikke kommer til at strikke på det. Jeg kommer lige lidt op i billedet her, fordi at jeg kan se, på grund af teksten kan jeg være svær at se, for jeg der ser med på Facebook, så jeg kommer lige op og sidder på knæ en gang. Så får I lidt med her. Sådan der. Og vi går i gang her lige om snart. Jeg lader bare lige klokken blive halv, inden vi sådan helt for alvor går i gang. Og til alle jer, der allerede har købt en plads på min strikkebootcamp, det er jo mega fedt. I ved jo lidt, hvad I kan forvente, fordi meget af det, altså live-videoerne bliver meget ligesom dem, I har oplevet her. Og så får I selvfølgelig bare langt mere materiale. Så tak for det. Og så ikke mere om strikkebootcampen. Den kan I selv finde ud af. Jeg har slået masser op derinde i gruppen, så det kan I sagtens finde, hvis det er. Og ellers, så kan jeg godt lige smide et enkelt link ind. Men ikke mere om det. Og Mia, du er håbløst bagud og prøver optagelsesopslagningen, og så kigger du bare med her i aften. Ja. Altså med håbløst bagud, er det så bare nede i skridtet? For så er du jo ikke bagud, så er det jo bare 8-9 cm strik derfra. Så det går hurtigt. Og ja, 8-talsopslaget i skridtet kan godt volde lidt problemer. Og det er jo fordi, det er en ny teknik og sådan noget. Og hvis man nu tænker, det gider jeg bare overhovedet ikke, jeg vil hellere lave noget montering, hvor jeg syr dem sammen efterfølgende, så har jeg jo gemt... Og se her, jeg har dem her. De her, der strikkede jeg jo to på en gang, og to på en gang, så skulle man skille ad for at lave det der 8-talsopslag i skridtet, så det gad jeg ikke. Så jeg slog bare masker op i stedet for i forlængelse, og så skal jeg sy dem sammen. Og dem har jeg faktisk gemt, til vi når til monteringen, for så vil jeg lige vise, hvordan man også kan sy det sammen. Hvis man nu tænker, det der 8-talsopslag i skridtet, det gider jeg simpelthen ikke. Det opgiver jeg på, det bliver ikke pænt for mig. Og man ikke lige gider at stramme op, eller har lyst til at bruge tid på det, for det tager også lang tid, men det viste jeg jo i sidste video, hvordan er jeg ligesom strammet op. Og jeg skal lige sige, at jeg har lidt med halsen, så lige pludselig så forsvinder min stemme, men jeg har en stripsil klar, og jeg har et glas vand klar, så ja. Og Leia, hun er jo heldigvis i bedring. Sådan noget, det er hendes første gang penicillin. Sådan noget penicillin, det går bare sådan der. Så var hun bare frisk. Nu er dagplejen så bare lukket og har ferie. Vi har privat dagpleje, så der er jo ikke noget pasnings ekstra ud over det. Bedsteforældre i Jylland, så ja, vi er ikke i Jylland. Det kan I nok høre. Så ja, det er mor, der passer. Sådan der. Vi er simpelthen klar. Jeg sætter mig ned på numsen igen, og så er vi klar til at vende rundt her. Og jeg har jo en ledning på her, som oplader til, hvis det var, at jeg skulle være lige ved at gå kold med min apparat her. Så nu vender vi lige. Sådan der. Rodet. Skal jeg lige se her. Hvad sker der med min tripod? Sådan der. Sådan der. Holder jeg godt fast. Kan I huske dengang, jeg kom til at slukke for det hele? Det prøver jeg også på at lade være med i dag. Sådan der. Og så er vi klar til. Sådan. Yes. Og det her, det er simpelthen bare sådan en sort kasse, for at I ikke skal få alt muligt andet med. Jeg kan se, I får en lille computerskærm med. Men ja... Den, det får jeg lige kan se med herover på Facebooken, om det hele det ligesom lykkes ordentligt. Og indtil videre, så ser det jo sådan ud. Og jeg kan jo også se, I skriver også og svarer, så det er jo ikke fordi, der ikke er noget lyd eller noget som helst. Men hvis det lige pludselig er noget, der crasher, så kan jeg altid lige se derovre og se til, hvad der er, der går galt. Nu kommer jeg ind med mit strikketøj. Og Connie, du siger velkommen tilbage til verden. Tak. Så... Ja,
Jeg tager alt tilbage, hvad jeg nogensinde har sagt. Jeg er jo sådan en, der har fået barn ret sent i mit liv, så jeg har jo aldrig kunne forstå, når kollegaer med børn, de hele tiden var syge. Det kunne jeg simpelthen ikke forstå. Det forstår jeg så nu. Så kan jeg bare æde den hat. Så undskyld for, hvad jeg har tænkt. Jeg har heldigvis aldrig sagt noget, men jeg har tænkt en masse. Sådan her. Nu skal vi til vendepindene hen over numsen, og jeg har en markør her, der markerer midt bag, og hvis man har glemt at sidde den, eller sætte den, placere den, så er det jo lige her, man har sine indtagninger, I kan se dem her, og så sætter jeg den bare lige her, placerer midt bag. Og så skal jeg jo første gang, så skal jeg strikke 7, og så skal jeg vende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og nu er det jo sådan, at det bliver rigtig træls at sidde og vende frem og tilbage, så jeg laver den samme. Jeg ved ikke, om I kan huske den på hælen, hvor jeg viser, at jeg bare strikker baglæns og bruger engelsk strik til at strikke vrang med, så jeg ikke skal sidde og vende og dreje hele tiden. Jeg skal også nok vise, hvordan man ellers kan gøre, hvis man vil vende og strikke vrang. Men det her, det er de tyske vendepinde. Jeg tager min venstre pind, for jeg har ikke vendt. Jeg har ret siden ind imod mig. Tager min venstre pind og strikker ind i højre maske her. Sådan der. Og løfter den løs af. Så trækker jeg garnet om foran. Og trækker godt til. Sådan så I kan se, at den der maske, der blev begge ben ligesom hævet op her. Og så blev det til to ben. Og det gælder altså om at få strammet den der maske rigtig godt til. Jo bedre du får den strammet, jo pænere bliver det. Sådan der. Og så strikker jeg jo bare vrang venstre pind ind bag højre pinds maske. Slå garnet oven over venstre pind. Træk masken henover. Lad masken glide højre pind. Og prøv at se her. Så kan jeg jo, uden at tænke nu, bare strikke hen til markøren. For jeg skulle strikke 14 vrang. Og det vil sige, så det er jo bare 7 på hver side af markøren. Sådan der. Flytter jeg markøren her. Hvor mange er blevet glade for den her engelske vrang her? Eller strik baglæns. Men for mig, der strik baglæns, det er altså at travle op. Så derfor skal jeg den bare lige engelsk vrang eller strik tilbage. Så er det bare lige 7 igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og sådan der. Så har jeg strikket 7 masker. Og nu skal jeg jo så strikke tilbage igen. Så lægger jeg garnet her foran højre pind. Løfter masken løs af. Trækker, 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 trækker. Og nu ligger masken ovenover som 2 ben. Du hælder til almindelig vrang, siger Connie. Det er også helt, helt, helt i orden. Bare vent til du en dag sidder med en 15 kilo tung sweater. Sådan her. Nu er jeg ved markøren igen. Og den her gang, så skal jeg jo strikke 14. Engelsk vrang, den er ny for dig, Pia, eller Mia. Ja. Så jeg er simpelthen så glad for den. Og også fordi, at jeg strikker vrang en anelse løsere, end jeg strikker ret. Så derfor så er sådan en glat strik her. Så vil man tydeligt kunne se min overgang. Jeg ved, når jeg kommer til min dobbeltmaske, så har jeg 7. Og så strikker jeg bare lige 7 herfra igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nå, okay. Skal jeg vende og strikke almindelig vrang, eller skal jeg strikke engelsk vrang? Det får I lov til at bestemme nu. Så. Ja. Jeg fik en tommel op her. Men det kan jo betyde hvad som helst. Engelsk vrang, så sender I bare lige hjerter afsted. Og vend og strik almindelig vrang, så er det tommel op. Så ser jeg lige, hvad der kommer flest af. Engelsk, bliver der sagt. Får vi at se igen. Venter lige. Der er en smule forsinkelse på, så det er derfor, jeg lige venter lidt. Så. Hjerte. Jeps, jeps. Engelsk. Jeg tror allerede, at engelsk. Sådan der. Sådan der. Og Connie, du, ja, ved du hvad? Skal vi ikke aftale, jeg viser lige engelsk en gang mere?
Og så viser jeg helt almindelig vendepind, hvor jeg strikker vrang. Sådan der. Men det er fordi, når man skal vende med den engelske her, så skal man jo lige være opmærksom på, at man bare fører pinden lige ind i masken her bagfra, ligesom når man vil strikke. Lad masken glide af, trækker garnet henover og bagved igen. Sådan så garnet er bagved. Og så strikker man bare lige. Og prøv at se, nu gør jeg noget her, så jeg strikker lidt hurtigere. Fordi jeg har så stive fingre. Nogle de kan lave sådan et lille med fingeren her. Det kan jeg ikke, og jeg er endda venstre hånden. Så, men jeg kan hente med den anden finger. Så. Sådan der. Jeg kan høre, at han har sit hyr for Michael Malaya. Hun vågner og vågner og vågner. Det er mellemørsbetændelse og halsbetændelse. Så, ja, penicillin. Sådan der. Og så strikker jeg jo bare hen til min vendemaske. Man kan jo se dem så tydeligt hele tiden. Derfor så behøver man ikke at tælle så meget. Man skal bare hele tiden 7 masker forbi sin vendemaske. Og man skal nå at vende 3 gange i begge sider. Sådan der. Se, den kommer her. Det er meget tydeligt at se, ikke? Hvor mange har set videoerne i bogen? Sådan der, så skal jeg lige strikke 7. Nu tager jeg den langsom engelsk vang. Syp. Ind bag i garnet ovenover. Hvis man slår garnet nedenom pinden, så prøv at se her, hvad der så sker. Fordi den er nemlig meget nemmere. Kan I se det? Så ligger den drejet vang. Hvad fik jeg strikket? Ups, nu glemte jeg at tælle. Den var her. 1, 2, 3, 4. 5. 6. Og 7. Prøv at se her. Det var meget let for mig at se, hvor den lå henne. Det tænker jeg lige, at I vil vise jer. Fordi man kan se, den ligger lige her. Kan I se, det ligner, at jeg har strikket 2 masker sammen. Lige der. Hvis jeg hiver lidt ned i det hele, så kan I tydeligt se forskellen for de andre 2 masker. Kan alle se det? Ja, lige her. Denne her. Det her, jeg har strikket 2 sammen. Så det var min 7. maske, og så kan jeg bare lige tælle. 2, 4, 6, 7. Så det, hvis der er telefonen, den ringer, man er nødt til at smide strikketøjet. Så kan man meget let se, hvor man er. Sådan der. Syp. Garnet foran pinden. Løft masken løs af og træk over. Så er det bare ret derudad. Så havde jeg min drejet her, så den strikker jo bare drejet. Sådan der. Katrine Wohlippe, hun skriver, at hun med fordel har sat 2 sæt vendepinde ind i. Det synes hun lige var meget godt. Jeg har bare brugt 1 sæt til Leia, og det har været helt, helt fint, fordi det giver en hel centimeter. Og så kan man jo, når man vasker, så kan man faktisk, når man lader det ligge at tørre, så kan man trække bagenden endnu højere, hvis man har brug for det. Men nu, de går ret godt op på maven. Så det, jeg synes ikke, det er helt så nødvendigt. Men hvis man nu tænker, det er en stor blæ, den her. Den får lige en gang mere. Så skal man bare lige gøre sådan, at man strikker et sæt mere, som der står i bogen. Sådan der. Så strikker jeg den her, og så siger jeg 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så skal jeg lige have noget garn. Og så vender jeg. Så nu strikker jeg helt almindelig vrang. Altså, så almindeligt det nu kan blive. Sådan som jeg strikker vrang. Jeg strikker vrang, som jeg har lært af min farmor. ja, i det andet sæt, så starter man bare forfra med 7 masker. Sådan så man gør præcis det samme. Så hvis man skal have et andet sæt. Og det kan også være, at det er nogle af de helt store størrelser med stofblænumser, så der kan man godt synes, at blænumsen er endnu større. Så kan man også sagtens sætte et tredje sæt ind. Så jeg lægger garnet foran pinden her, når jeg vender. Løfter masken løs af. Trækker. Og her, når jeg har vendt, så skal jeg være endnu mere påpasselig med, at jeg får trukket de her ben rigtig godt op. Sådan der. Og så strikker jeg bare derudad. Og nu kan I se her, jeg strikker orange med garnet holdt bag ved arbejdet, så det ser sådan... altså, ja. Jeg vidste ikke, at man kunne strikke vrang på mange andre måder før for et par år siden, hvor jeg sådan for alvor begyndte at strikke sammen med rigtig mange forskellige,
Og så en dag, så var der en, der bare grinte helt vildt, og så sagde hun, hvad er det, du laver med dine fingre, når du strikker vrang? Hvad er det, du laver? Og det var fordi, jeg gør sådan noget andet. Og det var fordi, at jeg bare manipulerer helt vildt med garnet. Og ja, det er hurtigt vrang. Så, og ja, den der med at lægge garnet foran og sådan noget der, jamen, ja, det kører ikke for mig. Det går alt for langsomt. Sådan der. Og nu, fordi det er jo slow TV, det her, så kommer vi jo ikke til at strikke indtil det måler, hvad det nu skulle måle. Er det 17 cm for skridtet? Connie, hun siger, jeg troede, det var måden. Ja, lige præcis, det er da sådan, man strikker rang. Jeg er helt enig. De andre, de tager fejl. Hvad hedder det? Så laver jeg en video mere med livet, og jeg kan ikke gå live i weekenden. Jeg har nemlig mødergruppe. Jeg havde forestillet mig, at jeg lige kunne nå at gå live lørdag eller søndag, men jeg har mødergruppe, så jeg er bange for, at jeg ikke når at strikke færdigt til søndag. Skulle det nu lykkes, at jeg når at strikke færdigt til søndag, så tænker jeg, at jeg skriver ud søndag formiddag, om jeg går live søndag aften, vil det så blive klokken 20.30, ligesom i dag. Se her, der har jeg min dobbeltmaske. Strikker jeg lige for. Lad os mig altså lige passe lidt på, for nogle gange skal man godt have svært ved at komme ind i benene. Sådan der. Men det skal jeg nok skrive ud, og så er det 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og lykkes det ikke at gå live søndag, så bliver den sidste live video. Det bliver jo så, jeg bliver ved med at vælge det her, kan jeg se. Det bliver jo så tirsdag. Præcis ligesom det har været alle de andre gange. Sådan her. Og så vender jeg lige. Det her, det er jo så sidste gang, jeg skal vende her. Og når jeg skal strikke over den her maske her, så skal jeg lige hele vejen rundt, så jeg giver lige en omgang. Sådan her. Men det skal jeg nok give tydeligere klar besked om inde i gruppen. Så hvordan det lige bliver. Og der viser jeg jo blandt andet, hvordan jeg lige igen strammer mit 8-tals opslag op. Jeg har gjort mig umagen, så det er blevet lidt løst. Og jeg har et hul, der skal syes til der, hvor det er, at jeg har sat det ene ben til her. Så der kan I godt se, der er lidt at arbejde med. Og så har jeg jo en kant, der skal syes ned. Og så har jeg montering i skridtet af de andre strømpebukser. Og så er der blevet også stillet et spørgsmål i forhold til elastikken. Hvor meget kortere lader I den være? Og det er jo super let, at jeg bare lige har et barn at måle på. Altså bare kan sige, jeg trækker bare lidt elastikken og siger, hvornår den er god nok til hende. Og jeg fandt ud af, at den var 3 cm kortere end hendes liv. Jeg er jo lidt i tvivl, om der findes nogle helt totalt gængse, hvad hedder det, retningslinjer for det. Der var nogen, der sagde, at de trak 3/4 fra. Sådan her, så har jeg lige en dobbeltmaske, jeg skal strikke henover her. Det er faktisk lidt i tvivl om, for jeg synes, hvis jeg trækker 3/4 fra, så synes jeg måske, den bliver lidt stram. Men nu er Katrine med, så det kan være, at Katrine, hun har jo skrevet opskrifter i mange, mange, mange flere år, end jeg har. Så det kan være, at du kan svare på det spørgsmål, Katrine. Du er mit ekspertpanel. Jeg spørger til, om der er nogen sådan helt gængse regler for, hvor meget at man trækker fra, når man sætter altså sådan et stykke elastik i forhold til, hvad det skal måle i forhold til buksernes omkreds. Jeg måler jo bare lige lidt og trækker lidt fra. Og jeg kan heller ikke lide, at det bliver for stramt. Det må jeg også indrømme. Og så har jeg også, min mormor, hun gjorde altid det, at hun jo lige syede sådan en række knaphuller i elastikken og satte en knap i, og så kunne man, når man havde spist lidt, knap lidt ud, og når man ikke havde spist så meget, så kunne man knap lidt ind igen. Så. Så du siger det samme som mig, du målte bare på barnet, ja. Og så vil jeg sige, ja, Lejas, den var som sagt, den var 3 cm kortere end livet, og det er den største, jeg har strikket til. Og jeg har bare brugt den livvidde, der er i bogen, for den passede meget godt. Så jeg tror lige, hun er måske en halv centimeter større. Så
Så nu er jeg snart ved... Sig mig, nu har jeg ikke strikket hen over den der maske der, vel? Det har jeg ikke, for jeg har to. Jeg har også markeret midt for. Jeg bliver ved med at vælte min kamera i. Sådan der. Jeg beklager, hvis I bliver søsyg. Sådan der. Det er, når man har noget, der ligger og render rundt nedenunder, og har den der ledning i også og sådan noget. Nu kommer jeg snart til min dobbeltmaske. Den sidste dobbeltmaske fra, når man har vendt, den er man jo nødt til først at hente, når man har strikket omgangen rundt her. Så, ja. Det er jo altid sjovt. Så er vi ved at være der. Jeg skal lige rette lidt ud. Rundt om kameraet, uden at vælte det. Gode, og ud med albuerne. Ikke ind til siden med dem. Sådan der. Det bliver altid nogle lidt lange videoer, men den næste video, der kommer, den bliver jo altså noget længere, fordi der har vi noget mere arbejde, vi skal gøre. Der skal vi lige fikse et lille hul og sy kanten ned. Jeg viser ikke, hvordan jeg syr hele kanten ned, men jeg viser lige, hvad jeg gør, og hvad man kan gøre, for det bliver lidt nemmere. Så. Nu tror jeg snart, nu må den da komme, den der dobbeltmaske. Man kan også sy ned, mens maskerne er åbne, hvis der man ikke har lyst til at lukke af. Det gør jeg ikke. Jeg lukker af her, fordi de kommer til at få rigtig meget sådan slid på sig. Så derfor så lader jeg dem ikke stå åbne. Men det kan man godt gøre, hvis man ved, at der ikke kommer helt så meget slid på. Nu leger hun er begyndt selv at tage sine bukser af, så det gør der. Se, nu kommer min dobbeltmaske. I kan se den så tydeligt, når I kommer til den. Og så strikker jeg. Og se her. Noget af det, der gør det lidt nemmere at strikke, fordi den er jo, den var jo nemmere at strikke, da man strikkede vrang, det er, at jeg lige... min pind, jeg tror, min pind er en 80'er måske. For det er lidt svært at trække det rundt. Så ja, jeg kunne have fundet en 60'er frem, men jeg kan simpelthen ikke finde den. Den er i et andet striktøj. Det, jeg gør, det er, at jeg lige... sætter neglen på her, eller holder det ud her med min negl, stikker ind her med pinden, hiver ned med pegefingerneglen, for ligesom at komme ind i den, fordi den er lidt stram jo, fordi jeg har hævet godt til. Sådan der, sådan strikket. Se her. Så. Og det er jeg jo godt tilfreds med det her. Det her, det var det, jeg skulle vise i dag, og søndag formiddag, der giver jeg besked, om jeg går live søndag aften, eller om det bliver tirsdag aften. Kommer ind på meget når at strikke, for jeg har jo som sagt mødergruppe og leger hjemme, fordi at dagplejen holder lukket, så ja, livet. Sådan der. Men jeg vil sige tak, fordi I så med, og rigtig god strikkelyst, og ja, vi ses jo inde i gruppen. Ha' det rigtig godt. I får lige sådan et vinker den her vej fra. Vi strikkes ved. Hej hej.